Hej så sammen, det er Harmon her. Nu her. I dag vil jeg gerne lige hurtigt vise, hvordan man kan tage den undertekst eller karaoke, man har lavet i Agesop, og putte den i en direkte video. Så i stedet for, at man putter den på YouTube, så kan man lægge den på en video direkte, så at når man åbner videoen, så kommer både karaokeen eller teksten og selve videoen. Lige for at vise et eksempel på det, så har jeg lige lavet en hurtig eksempel her. Nu kommer jeg sikkert ikke til at høre det her, men det er nok på grund af, at YouTube vil slette det, så det vil jeg helst ikke have. Men altså, det I skal gøre, for at kunne få den her karaoke ind på videoen direkte, der er det så, at I tager ind på jeres programfiler, altså ind på C-drevet programfiler og Agesop, så kommer man ind på den her C-S-R-I. Og så skal man se på den her. Der tager man den her og putter ind i sin virtual dub mappe her. Og virtual dub, det er en videoredigeringsprogram, som lader dig kunne redigere dine videoer meget enkelt. Og det er faktisk gratis og open source. Så for at kunne finde det her program, så går man ind på Google og går ind på og søger efter virtual dub. Så står der her, tager man den første, downloads, og virtual dub at SourceForge, og så tager man den her ned. Og så står der, hvis den ikke fungerer, så er det virkelig fungeret vist. Og det tog kun meget få sekunder, det er hurtigt downloadet. Og så åbner man den med at højklik på den, og så udpak fra. Og så kommer den her frem. Nu har jeg så gemt. Det er lige meget, hvor man gemmer den. Man behøver ikke engang installere noget, fordi når man åbner den, så kan I se, så kommer der en vindue her. Men altså, det man skal gøre, det var at gå ind på den her fil her, kopiere, og så gå ind på plugins i den her mappe her, og så sætter man ind. Men nu har jeg jo allerede sat den ind, og I skal også lægge rigtig godt mærke til filen, hvad den hedder. Den her hedder den svfilter-agesop.vdf. Og men her, altså den originale, hedder det samme, bare med DLL som en fil. Derfor så skal man lige højreklik på den, og så omdøb, og så ændre det der til vdf-fil. Og hvis man ikke kan se det her, så går man hen til, nu skal jeg lige se, her, og så mener det egenskaber. Nu var det ikke. Det var der, det var mappeindstillingerne. Man går ind på vis, og så står der vis skjulte filer og mapper. Så mener jeg, at den burde komme. Også den der skjul filnavne for kendte filtyper, den skal lige være tjekket fra. Altså der skal ikke være en flueben på den. Man trykker OK, så bliver det hele ændret til filer. Okay. Når nu vi har gjort det her, så vender vi lige tilbage til her og åbner virtuelt op. Men tager den video der og bare trækker og slipper den her. Så går man hen på video, og så trykker man på filters, og det skal være på full processing mode. Det skal man altid huske. Og så går man ind på add, og så går man hernede og trykker på whoops up, hvis jeg husker rigtigt. Det er den der. Så trykker man OK, så kommer den her window frem. Okay, du ikke lide den så. Det er den her. Text up. Det er den, man skal trykke på. Så kan man se, at den kan åbne forskellige filtyper. Sub, SRT, SMI, SSA, ASS osv. Og så kommer man hen til den mappe der, som jeg har gemt min tekstfil på. Så nu går jeg lige ind på den. Ind på skrivebordet. Så ind på der. Der. Og der. Og nu har jeg gemt min som en ASS fil.
Men man kan også gemme den som en RST-SRT-fil. Men forskellen fra det og det andet, det er så, at en RST-fil, SRT-fil, sorry, og der kommer den karaoke ikke med, den effekt, I så der, den kommer ikke med. Men i en, ASS-fil, der kommer selve den effekt med, altså den karaoke-effekt, I så i starten af videoen. Så I tager den her, og trykker på åben, og jeg trykker på OK. Og nu kan man så faktisk se, hvis vi lige gør den større. Og så kan I se, der er to vinduer her. Det her er den originale video her. Og her, det er altså den video, som kommer ud. Nu åbner vi lige. Som I kan se her. I kan se, der ikke kommer noget her. Selvom jeg putter teksten ind. Men hvis nu vi går herover. Nu kan I se det. Der kommer selve videoen ind. Okay. Altså når nu vi har videoen her, så kan vi se den fungerer lidt videre. Så går vi hen til video. Og så går vi hen til filters. Eller undskyld, ikke filters. Det var compression hedder det. Og der skal man så vælge en bestemt filtype. Her er det så lidt, der er det vigtigt, at den her video, den skal være så lav som muligt, altså hvor altså den fylder meget meget lidt, fordi det tager ikke så lang tid den her video. Så man kan her er der forskellige filtyper, men den man aldrig skal vælge, det er den der uncompressed RGB og så noget videre der. Det skal man aldrig tage, fordi når man når man skal gemme den her videofil her, så kommer den til at tage 1 gigabyte, selvom det kun tager 1 minut. Så derfor er det vigtigt, at man enten tager dem som en DVX codec fil eller en Cam Studio lossless codec. Her er det så lidt smag og behag. Her skal man eksperimentere lidt med det. Her tager jeg så bare DVX filen og så trykker OK. Og så går jeg ind på filer. Og så trykker jeg ind på Save as AVI. Eller man kan også gå ind på export, mener jeg. Nej, okay, det kunne man ikke. Save as AVI. Og så gemmer man den, hvor man vil. Og så er det færdigt faktisk. Så jeps. Det var lige en hurtig video her. Jeg håber I kunne følge med det her. Det var bare lige en hurtig jeg ville lave. Så ja, så I kunne lave jeres egen karaoke. Så jeps. Hej hej.